Først har vi Artan 1528, og jeg kan rigtig godt lide det tøj, hun har på. Jeg synes, det passer godt med alt det glimmer. Og ja, så er mig igen. Artan igen. Næste er 51. Det synes jeg også, hendes tøj passer rigtig godt sammen med alt det der. Så skal jeg godt lide hendes ansigt. Altså, Miss Alita. Hun har meget rigtig flot over, synes jeg. Og det er nogle flotte smykker, hun har. Ja, og så passer det sorte og hvide tøj rigtig godt sammen. Nu er jeg ikke helt sikker på, hvordan man udtaler det her, men expected. Punktum. Og ja, jeg kan i det hele taget også godt lide, hvordan hun ser ud med alt det her. Jeg kan godt lide den der kagemand. Og så er I'm yours, og så er der en sød smiley. Og hun har det første, hun har skrevet, at jeg skal sige mit første håndsindtryk. Og ja, når jeg ser på hende bare sådan sej pige, der så at sige sin mening og alt muligt. Så hun er også meget flot. Der har vi hende igen. Og Cheryl, hun har sagt, at jeg skulle udtale noget. Socialstatsministeren plukker frugt med en blå frugtplukker, for kæmpe knækker næppe, da Anders Sands sandfisk spiste sandens Anders Sand. Der begyndte jeg at grine lidt, da jeg læste det første gang. Og ja, jeg kan også godt lide, hvordan hun ser ud, og hvordan det passer sammen. Og så kommer der noget svært her. Sasuke Uchiha. Hun ligner en fra en historie, eller sådan noget. Og ja, det er helt også ret sejt. Sara.mig. Jeg har en blå jakke på, det er også meget flot. Og en sølvtrøje. Og ja, hun ligner sådan en sommerpige. Sådan der er rigtig flot i det, og sej. Der har vi Fatimus 123. Og så siger hun, at jeg skal udtale det her, så højt jeg kan. 5 flade flødeboller på et fladt flødebollefad. Så højt kan jeg ikke gå lige det. Og så har vi Flow, punktum, som er skrevet oppe til den lille dame. Og så X Kiwi. Og så, ja, hun er også rigtig flot. Og det her, det er Flow også. Det er sådan en pige. Jeg elsker sine veninder og sådan noget. Hun ligner også en fra et rollespil. Ligesom den anden Sasuke. Ja. Næste har vi haft. Så ved jeg ikke, hvordan jeg skal udtale det her navn. Hun har også sagt, at jeg skulle bedømme hende, men jeg tror, jeg er udtaget Orkuya. Og så siger hun, at jeg skulle bedømme hende. Hun synes, det er så rigtig sødt ud med det der korte hår. Og det der pandehår der. Så skal jeg godt. Ja, hun er egentlig meget flot, som hun er. Og det er hendes model også. Så har vi Marie 8899 8899. Ja, og så hun er, jeg synes, hun ser ret kreativ ud. Med den der pensel og det der. Og Majse 500. Hun ser ud, som om hun er en dyrelsker. Og farverig. Hun har 23 Louise, hun har 321. Hun ligner også en dyrelsker med revhalen og hunden der.
ser hun også lidt farlig ud med det der på ansigtet. Så har vi komma, klonne, cupcake, klonne, punktum. Ligner også hundeelsker. Ja. Og så skal jeg også udtale vildt fedt outfit hurtigt efter hinanden. Vildt fedt outfit. Og så kan jeg ikke godt her. Jeg prøver lige her. Ja. Den synes også, den er rigtig flot med krøller i håret og alt det der. Det var også rigtig flot. Og der har vi det samme. Okay. Og så skal jeg se den her film. Jeg ved ikke, hvad den handler om, men okay. Carly Rae Jepsen, Call Me Maybe. Sang Justin Bieber, I like one song. Let's get going. A girl wishing the well, don't ask me, I never tell. I look to you as it fell, and now you're in my way. She was over a wish, panties and birds for a kiss. I wasn't looking at this, but now you're in my way. Your style was holding, ripped jeans, skin was showing, hot like wind was blowing. Where do you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy. Baby, it's my number. Don't call me maybe. It's hard to look right at your baby. Baby, it's my number. Don't call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy. Baby, it's my number. Don't call me maybe. Hey, now you're the boy. Chance me. Baby, it's my number. Don't call me maybe. You took your time with a car, I took no time with a car. Don't give me nothing at all, but still you're in my way. I beg and borrow and steal, perfect silent is real. Well, didn't know how it feels, but now it's in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing, hot like wind was blowing. Where do you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but it is my number. Don't call me maybe. Okay, det var pænt grineren. Jeg tror ikke, jeg kan kunne sange noget. Jeg skal prøve at sige det her. Stabiliseringsperiode, afslutningsfest, lavkage. Og hun skal også bestemme hende. Jeg kan godt lide hendes hår. Og så ligner hun en, der godt kan lide at læse med den her kjole. Og skoene de matcher godt til, og det gør tasken også. Kan jeg godt lide hendes ud. Og så skal jeg også... der var mere. Speciallæge praksisplanlægning stabiliseringsperiode. Og så skal jeg også sige noget mere. Hidar jo lækker op gæsteren. Det betyder hej med dig, din lækre steg på afrikansk. Okay, det er ret sjovt også. Jeg har ved Miley 1910. Og hun er også meget flot. Jeg bryder mig bare ikke lige så meget om hudfarven, men ellers kan jeg rigtig godt lide det, hun har på. Og så meget flot. Og så skal jeg også udtale Soko Moko Ho Yoho Hukuhu. Prøv lige igen. Soko Moko Ho Yoyo Hukuhu. Og så er der Cupcake 5. Hun ligner faktisk lidt en cupcake med den der trøje på. Og jamen, hun er jo egentlig også meget flot med bukserne og trøjen. Se et festlig ud. Og Majse 500. Hun ligner, den har vi haft. Men så ligner hun også en dyrelsker. Emo.gear til
Han ligner sådan en gallerpige. Også med pungen og armbåndet og håret. Så fint det sat op. Der har jeg ikke sagt noget tilbage, så jeg skynder mig lige. Mimi Mus 1. Hun ser rigtig festlig ud. En af hende fra det ydre rum. Det er rigtig flot, synes jeg. Pineapple-ish. Ligner faktisk sådan lidt en slikkepind. Med det der stribet og hatten. Så den ser ret sej ud. Udopstegn, udopstegn, udopstegn. Bieber freak. Udopstegn, udopstegn, udopstegn. Kan jeg egentlig godt lide en, der er fan af Justin Bieber. Hvis du er det. Jeg synes, den er meget flot, synes jeg. Også med hovedet og alt det der. Men det var også meget flot. Sofie K. 1324. Hun ser rigtig hesteglad ud. Nu ved jeg ikke, om hun er det, men med den der trøje, så kan hun også godt ligne en, der elsker dyr. Så ja, mange af hende dyr elsker. Ja, og så skal jeg lige hurtigt bedømme den her. Den kan jeg ikke lige komme på lige nu. Men det var det. Så hej.